Jeg tror faktisk, det her det er første gang nogensinde på kanalen, jeg skal lave et collab på samme tid med begge mine brødre. Velkommen til, mine damer og herrer. Lukas, velkommen til. Jo tak. Ja, og Mathias, velkommen tak, til. Velkommen tak. Til. Tak fordi I er med på kanalen. Det glæder mig. Ja, det er jo nydeligt at være her. Det er skønt, det er det. I dag skal vi lave noget, jeg selv synes er en rimelig fed challenge. Som I kan se på titlen, vi skal bygge, eller forsøge at bygge, et 195 rated food draft. De begge to får to forsøg hver. Hvis en af dem rammer et 195 rated draft, så køber jeg dem bogstaveligt talt lige præcis det, de vil have. Så hvis de vil have en Lambo, ja, så må jeg så sætte mig selv i gæld for resten af mit liv. Og mine børn, og mine børnebørn, og deres børnebørn. Så beklager til mine fremtidige børnebørn, hvis I ser det her, og de får et 195 rated draft. I det mindste fik jeg views. Og ja, jeg er godt klar over, at JK tidligere har lavet præcis den samme challenge på sin kanal for noget tid siden, hvor jeg sjov nok selv var med. I mean, hvor tror I, jeg fik ideen fra? Let's go! The baby. What the fuck, man? Vi kan se, vi har draften her. Lukas, du får lov til at lægge ud. Jo, så bliver det Mathias bagefter, så kører vi igen, hvor de begge to får en runde hver. Du skal selvfølgelig gøre det med feel points. Yes. Jeg ved faktisk ikke engang, hvor sandsynligt det er at få et 150 rated draft. Sådan, jeg har hørt mange brugere, specielt JK, siger, at det er faktisk bare røvsygt at bygge drafts i sådan FIFA 21, fordi man får allerede nogle gode spillere, men anyways, det er jo så også fint, for så får jeg en god titel, uden rent faktisk at kunne gøre noget for det. Noget jeg dog har gjort er at team up med Just Football, som har sponsoreret dagens video. Hvis du kan lide at spille fodbold, hvad end det er for dig selv eller sammen med dine venner, så er det her lige noget for dig. Lige så snart du opretter dig, så får du din helt egen avatar, som du selv kan designe, som lige præcis du har lyst til. Og ved siden af det, så får du faktisk også et kort, dit helt eget kort, som du kan opgradere ved at klare forskellige challenges osv. For eksempel er der de her video challenges, hvor du kan klare helt almindelige udfordringer, som for eksempel at skulle drible eller skyde på mål på frispark. Noget jeg dog selv synes er det helt særligt, det er de her versus challenges, hvor du faktisk kan udfordre en eller flere af dine venner til at spille de her udfordringer sammen. Som I kan se her, så kan man dyste mod hinanden i for eksempel straffesparkskonkurrence, frisparkskonkurrence, first time udfordringer osv. Endnu bedre, så kan I faktisk også gå ind og åbne pakker, hvor I kan pakke andre spillere, der også spiller spillet. For eksempel mig, I kan pakke mit kort også, så I kan sætte det ind på jeres hold, og hvis I gør, så synes jeg, I skal tage screenshot af det, send det til mig på Instagram. Som I kan se, så prøvede jeg for eksempel bare lige selv at åbne en pakke her. Vi fik blandt andet en målmand, vi fik en højreback og så videre. Og så kan I se mit hold her på den her skærm også, hvor jeg egentlig bare går ind selv og sætter holdet. Og det er faktisk lidt ligesom Ultimate Team, fordi hvis I lægger mærke til, herovre på højre kanten har jeg faktisk en venstre kant, som sjovt nok ikke passer ind på den position. Jeg sætter stedet for den højre kant ind, som jeg fik i pakken før, og på den måde stiger min kemi faktisk. Lidt ligesom i Ultimate Team, så er der her også Team of the Week leaderboard, hvor sjovt nok jo bedre du klarer dig udfordringerne, jamen jo højere klatrer du ligesom op på den her rangliste. Og det er faktisk sådan, at top 11 hver uge vinder et gavekort til Unisport på 150 kr. Og hvis du er så vild, at du ender med at blive player of the month, så kan du vinde et gavekort på næsten helt op til 2.000 kr. Og sidst men ikke mindst, så afholder Just Football lige nogle konkurrencer, der går ud på, at du kan vinde en helt valgfri fodboldtrøje til både dig selv og din ven. Just Football giver nemlig hele 10 gratis fodboldtrøjer væk, og alt du skal gøre for at deltage, det er sådan set bare at downloade appen via det link, jeg har lagt ned i beskrivelsen. Det er meget, meget vigtigt, at I bruger det link. Herefter skal I invitere jeres venner til at spille med os, ved at de skal bruge jeres egen specifikke kode. Den her kode, den kan I finde ind under store inde på appen, hvor den står, og der skal I egentlig bare sende den videre til dem, som de skal indtaste. Jo flere du inviterer, jo større en chance har du selvfølgelig for at vinde. Og så allersidst, så skal I bare gå ind på Just Footballs Instagram, som jeg også har lagt link til ned i beskrivelsen. Gå ind på det opslag. Meget vigtigt, at I vælger det opslag, som jeg også har lagt et screenshot af på skærmen her. Inden på det opslag, så skal I faktisk bare tagge alle de venner, som I har inviteret til at spille med. Og i næste uge, så vælger Just Football så i alt 5 helt tilfældige, men meget heldige vindere. Så jeg husker som sagt, hop ind på linket, som der står ned i beskrivelsen. Hop ind og spil med, og så håber jeg faktisk bare at se så mange af jer som overhovedet muligt derinde. Anyways, tilbage til videoen. Vi kører her. Lukas første spiller. Okay, ja. Yeah. Det brøgne team of the year. Ikke dum. Jadon Sancho også. Kæmpe flop. Jamen, jeg tænker, vi går med De Bruyne. De Bruyne er oplagt. 98 Verratti, det er jo fuldstændig vanvittigt kort, det der. Angriberen. Team of the Year, Cristiano Ronaldo. Problemet igen er bare nu, at du har spillere fra sådan 3 forskellige ligaer allerede. Men hey, altså man kan sige, rating fejler i hvert fald ingenting. Det er nok ikke den, du kommer til at fejle på indtil, okay, jeg glemmer at sige. Højre kanten. Jesus, grønt link. Di Maria sammen med Verratti derude. Venstre bak. Venstre bakken her.
Ashley Cole linker med alt, kan man sige. Ja. Det er nok sådan den rimelig oplagte målmanden tilbage. Så har du i hvert fald færdiggjort din startelver. Allison måske. Okay, så 92 rating indtil videre. Så igen, rating er jo faktisk fint nok. N'Golo Kanté. Se, det vil... hvordan... Ja, men prøv at se igen. Problemet er, hvordan fanden skulle du få ham ind? Hvad med, hvis du smider ham ned på centerbakken i stedet for Roald Albjørn? Det er nok dit bedste bud, fordi man kan sige, at alt andet er lort anyways. Ja, det er det bedste, du kan gøre. Man skulle prøve måske med kemien og gå med Sterling. Sterling, ja. Han er også olympisk guldmedaljevinder, vidste du det? Nej, men I diving. Begynder at se lidt mere date ud. Trent, måske. Thiago Silva vil faktisk heller ikke være dumt, fordi han får også grønning med Alisson. Jeg tror, det er næsten før. Han linker med Kanté også, jo. Det er faktisk ikke dumt, ja. Det vil jeg gøre. Thiago Silva og så smide Kanté op i stedet for Verratti. Kunne man ikke gøre det sådan? Så får du i hvert fald kemien, kan man sige. Ja. Eller ikke. Okay. Bruno. Bruno. Okay. Nu er det her, at FIFA, de skal stoppe med nogle røvhuller. Ja, du skal nærmest have en god angriber. Eden Hazard, det er sygt. 98 rated. Du har virkelig mange højrated kort på det her hold her. Men igen, Hazard så bare sådan, du ved, han passer ikke rigtig ind. Hvis han havde været Chelsea, havde det været sindssygt, jo. Hvad med Salah og smide ham op i stedet for Ronaldo? Så får du vel bedre kemi, gør du ikke det? Og det er jeg rimelig sikker på. To kemi. Jeg får i hvert fald fuld kemi. Du får fuld kemi der. Okay, så kemien er styr på nu, kan man sige. Men igen, problemet er stadigvæk. Ja, du er fucked. Du mangler en i stedet for Duffy. Og jeg tror ikke, at der er noget, der kan redde det her. Nå, der er ikke det hele store. Altså, det er sådan set ligegyldigt, hvad du vælger. Fordi du kan alligevel bare, igen. Hvis du smider Duffy ind, så får du 100 kemi. Og så får du i alt et 191 rated draft. Altså, det er ikke forfærdeligt. Men... Selv på starten, at vi skal op på 195, så mangler der rimelig meget. Men ærligt talt, de spillere, du har fået, er fuldstændig sindssygt i gengæld. Ja, men den rating der, lad mig sige det sådan, det er ikke noget med for stiv pikke. Lad mig sige det. Well, det var første forsøg. Næste forsøg, mine damer og herrer, det er Mathias. Let's go. Manden, der aldrig har spillet FIFA før, aldrig har bygget en draft før. Det skal nok blive rigtig godt. Første spiller, kaptajn. What? Mathias, hvem er det, der vælger? Det er lidt skidt formation, du får i mig, men jeg havde gået med Ronaldo. Det havde jeg også. Link er perfekt. 96 Ronaldo får links med alle spillere. Det er sindssygt første valg. Okay, vanvittig start her. Og Fjermit Bank spiller igen. Okay. Team of the season. Eller team of the year er det. Bruno Fernandes. Den er rimelig oplagt. Den tænker jeg godt selv, du kan tænke dig til. Ned til forsvaret, venstrebakken. Kom så. Ja, okay. Er der er ikke rigtig noget helt stort at vælge imellem her. Portugal. Ja, der er en portugisisk bak, faktisk. Så han får jo et link med Bruno Fernandes. Man kan sige, kemien ser faktisk en rimelig okay ud. Ja, og så alligevel, så kommer den her. Der er han lige nok vendt til mig. Okay. Så der bare ikke kom nu. Der skal komme et eller andet godt fra. Ja tak, lige præcis. Let's go. Målmandsposten, den kan redde meget her også. Manuel Neuer, han passer så godt ind. Han passer så godt ind, Manuel Neuer. Match made in heaven. 191 rated faktisk sådan fra startet. Det er faktisk fint. Nu har du hele bænken til at forsøge at få nogle højere rated spillere ind. Come on. En Xavi der. Det er faktisk ikke dumt. Okay. Igen, kemien er der. Det er ratingen. Og så nytter det bare ikke, at I ikke giver os det her. Altså, hvad skal det her forestille? Det er august måned. Lad os nu have det lidt sjovt. Lad os prøve at komme tæt på 195, i stedet for at give os det her trash. Okay, næste spiller. Suarez. Igen. Det vigtigste er her, Mathias, at du bare får nogle spillere, der har høj vurdering. To spillere tilbage nu. Det ser lidt trist ud her. Der er en Cristiano Ronaldo alligevel 94 rated. Det er fuldstændig vanvittigt. Han kan måske godt lige redde den. Ja, det kunne godt være, han kunne gøre et eller andet i hvert fald. Den sidste spiller, 98 rated Eden Hazard. Det er fuldstændig vanvittigt her. Okay, og så tager en træner. Det er sådan set lidt ligegyldigt, hvad du tager her. Han ligner en badass. Han ligner en badass, okay. Ja, 192 fik vi derop på, og det er svært at se, hvordan man kan gøre det bedre, fordi problemet er, det er faktisk... Altså, det er eddermame nogle vilde spillere, du har. Altså Ronaldo informer foran sammen med R9, du har Bruno Fernandes, du har Desailly i forsvaret på bænken, har du spillere som Hazard, Joao Felix og Aubameyang. Men problemet er selvfølgelig også bare, så har du lige en 81 Pavard, du har lige en 83 Fernandes holdt, 86 Kanté, eller 88 Kanté og 86 Henderson. Det er sådan lidt...
Det er det, der trækker den en lille smule ned, men 192 rated er faktisk ikke så dumt, så Mathias, godt forsøgt. Jeg har begge to haft et forsøg hver nu. 192 fik Mathias, 191 fik Lukas. Mangler stadigvæk en del, men to udkendte forsøg indtil videre. Lukas, du får hermed dit andet forsøg. Første spiller starter ud med en banger, Lionel Messi, Team of the Season. Ikke dumt. Offensive midtbane spiller det gode sådan ratings, men altså, der er bare ikke rigtig noget længst. Thomas Müller er selvfølgelig den mest oplagte. Tre midtbanespillere, du skal ned og have her. Det ser sort ud indtil videre. Virkelig ikke nogen god start. Kom nu med det. Og igen. Nå, det var alt for den her video. Tak fordi du så med. Så den sidste center midt, han kan redde meget ham her. Det gør han så ikke rigtigt. Ikke rigtigt, nej. Du fik Hernandez. Det er sådan, mor, kan vi få Bruno Fernandes? Og så siger hun, nej, vi har Bruno Fernandes at home. Det er så Bruno Fernandes at home. Præcis. Sjov joke. Tak, bro. Grin dig. Ned til forsvaret. Starter med venstrebakken. Min 97 bench, jo. Fuldstændig vanvittigt kort, jo. Okay, eller det ikke? Det er faktisk vanvittigt, at vi får Maguire. Og nu kæft. Lidt mærkeligt, at den ikke er 90 rated her. Hvem er han der? Hvorfor ser det sådan ud? Hvad mener du, man ser sådan ud? Hvad mener du, at han ser sådan ud? Hans øjne er meget tit. Okay, starter om på plads, så går vi videre til bænken. Det var en forfærdelig start. På bag er faktisk ikke helt dum, måske. Ja, det er han faktisk ikke. Der er sådan en trend, men det vil ikke hjælpe så meget. Jeg tror, jeg havde gået med Pogba her faktisk. Igen, bare lidt trash det her. Altså, hvis man tænker over det, har I faktisk fået ligaens bedste venstreback og regeringen. Ja, og Luke Shaw. Chilwell er allerede inde på holdet. Spændende kort, men igen. Lav rated. Ja, præcis. Det var sådan lidt, altså, lidt dead. Det er lidt dead. Hvad er det her? Det er august. EA, tag jer sammen. Kig jer sådan noget ordentligt. Dit forsvar består af Ben Mee og Hogan. Det er så trist, som noget kan være. Du får en offensiv spiller nu. Det er det, der kan redde det, hvis det endelig skal være i hvert fald. Han er perfekt at få ind. 96 rated. Og han linker perfekt op med din offensive spiller. Det er virkelig lige præcis noget af det, du havde brug for det der. Okay, der er potentiale endnu. Ikke for 195, let's be real. Så alligevel. Altså, jeg er nu mere sådan håbet på nogle andre. Få spillere tilbage endnu. Sikke nogen valg, du får her. Spørgsmålet er, om Drogba er den oplagte at smide op i stedet for Inaki Williams. Jeg næsten gjort, tror jeg. Nej, ved du hvad du også kunne, Lukas? Nej, det ved jeg ikke. Hvis du nu tager Chiesa, så får du ratingen. For du kan faktisk sætte ham der, den argentinske angriber, op i stedet for Inaki Williams. Kunne man ikke det? Det havde jeg faktisk gjort her, tror jeg. Så, ja, du har en spiller tilbage. Du skal have en i stedet for Aouar. Det er sådan set der, den ligger. Og får du det, så... Nej. Okay. Der er ikke helt det store at gøre her. Ikke det helt store. 90 rating. Igen, problemet er også bare, igen, prøv at sige, du har nogle fornuftige spillere, højt rated spillere, og så vælger EA bare lige at spille spillere som Holgate og Ben Mee i dit forsvar med Gunnar Longs på midtbanen. Altså det, ja, du får ikke meget hjælp, så din Zidane kunne måske gøre et eller andet. Well, 99 rated. Undskyld, ikke 99 rated. Det er da sindssygt. 90 rated, 99 kemi. Man kan sige ligegyldigt hvad, det havde nok ikke gjort det helt store. Du kunne sikkert godt få den op på max kemi ved at gøre sådan et eller andet, men man kan sige, det er sådan set ligegyldigt, når ratingen er så langt fra, som den er. Så Lukas, godt forsøg. Det var dine to forsøg. Hvad er dine tanker ovenpå nederlaget? Jamen, efter nederlaget, jeg ser det som, altså, lidt af positivt. Jeg vælger at se på det med positive briller. Jeg vælger at kigge på det, ligesom se, okay, jeg vandt ikke, men jeg er glad for at have fået den her mulighed for at være med, og altså, for mig, det er bare det vigtigste, så det vil jeg gerne takke dig for. Okay, alt det du lige har sagt, det klipper jeg fra. Mange tak. Okay. Okay, mine damer og herrer, det er det absolut sidste forsøg, det her. På den ene side, så sidder jeg og lader som om, jeg er virkelig trist over, at vi ikke får 195, men indeni, og min bankkonto i den grad, sidder og tænker, let's go. Så Mathias, sidste forsøg. Let's go. Det her, det er muligheden. Før jeg starter, så skal jeg lige stille dig et spørgsmål. Okay. Er du klar? Til hvad? Til at miste alle dine penge. Okay. For jeg får 195 rated nu.
Det tror jeg på. Første spiller, fornuftig start, der er Griezmann, der er Chiesa. Det er nok en af de to, jeg vil gå med i hvert fald. Ja. Højre kant. Mærk, hvorfor linker han ikke? Nå, ups. Jeg troede det der var bare München, men det var også der, du var det. Det er Espanyol. Og han linker heller ikke engang med Griezmann, fordi Espanyol er rykket ned. Oj, se, der er gode muligheder her. Du har jo ham fra Bayern, som kunne linke op. Du har også spillere fra den spanske liga, der kunne linke op med Griezmann. Coman er måske en oplagt mulighed, fordi han er også franskmand, ligesom Griezmann er. Mathias, fuck, du er spadser, mand. Hvem er ham den anden? Ham er over til venstre. Nej. Oh my god, mand. Ja. Ja. Og så? Nej, Mathias. Du har gjort den sidste kombination, du mangler. Nej, ja. Godt. Gå op og tage den sidste angriber, se om du får. Det kan redde rigtig meget, det her i hvert fald. Lash. Lautaro Martinez er ikke dumt, men Joao Felix, han linker, kan man sige. Nej. Han får linksene. Venstre backs, ja, altså det er også bare så latterlige valg, du får at vælge imellem. Altså det er virkelig, virkelig trist. Og igen her, ej, hvor er det bare til grin, det der. Det var faktisk ikke dumt, det der. Læg mærke til, hvilken klubber de forskellige spillere spiller i. Ja, han er fra Bayern. Mm-hmm. Vi har mange fra Bayern. Mm-hmm. Lige præcis. Sander Bakke, det er faktisk ikke dumt. Prøv at huske, hvem din reservekeeper var, Mathias? Din reservemålmand. Ja, han er fra PSG. Mm-hmm. Smart. Det er virkelig ikke dumt. Virkelig ikke dumt. Det er 100% det oplagte valg at gå her med. Han kan faktisk redde rigtig meget, også både kemien og så sandelig også ratingen, hvis du nu sætter ham ud på højre kanten i stedet for. Ja, det er præcis. Meget bedre det der. Okay, det gjorde lidt, men der skal stadigvæk rigtig, rigtig meget til med det her draft. Lad os bare lige blive enige om det. Ja, og det er ikke det her, der kommer til at gøre det, for det vil være sjovt at sige. Vi får så det her to spillere tilbage, og jeg tror bogstaveligt talt ikke, du kunne... Og så alligevel en hullet. Hold da kæft, det kom ud af ingenting. Det var da også på tide, I valgte at give os et icon i. Mange tak. Ja, okay, det ser da lidt bedre ud i hvert fald, men det er stadigvæk lige en højre bak, der sådan rigtig mangler. En mulighed her. Vi laver et næseklip. Du skal have et eller andet sygt icon her, hvis det skal gøre et eller andet. Og så, det er bare alligevel ikke meget. Det er Mohamed Salah, det er højt rated, men han gør bare absolut ingenting på det hold her. Og således, det var draften. 95 kemi, 89 hold, eller 89 vurdering, men det kan være, der kan gøres et eller andet her. Nå, for at være ærlig, jeg føler, jeg har prøvet nærmest samtlige kombinationer her, der er bare ikke rigtig noget, der sådan helt giver det sidste. Man kan sige, at rating kom sgu alligevel op på 91, og holderen på 99. Det synes jeg faktisk er vildt nok i sig selv. Men det er, hvad det er. Vi får 190 rating, og igen, der er fornuftige spillere, men der er alt det her. Altså, det er august, og EA vælger stadig at dele sådan nogle spillere herude. Det forstår jeg ikke. Det er, hvad det er. Anyways, det var altså det for den her video her, mine damer og herrer. Og jeg er ikke gået bankerot. Let's go, baby! Lukas, tak for at være med. Det var en fornøjelse. Ja, det er mig, der siger tak. Okay. Mathias, tak for dig. Tak for at være med på kanalen. Er der, Lukas, noget du vil give et shout-out til her? Noget du vil bruge det sidste til? Lige give et link til din SoundCloud eller sådan noget? Jamen, først og fremmest vil jeg rigtig gerne takke min kone. Min dejlige kone har altid været for mig. Jeg vil rigtig gerne takke min familie for den her mulighed. Det er virkelig altså et kæmpe springbræt for min musikkarriere, ikke? Så alle sammen, gå ind og følg min SoundCloud, link i beskrivelsen, gå ind også og følg min YouTube, selvom jeg ikke laver videoer. Det er så rørende. Det ved jeg godt. Ved du hvad der er så rørende? Shut up. Sigurdsson. Dum, dum. Oh my fucking god. Men jeg vil gerne have, at gå ned i beskrivelsen, gå ned og følg min SoundCloud, ellers så er der ikke mere at sige for mig i hvert fald. Ja, tak fordi I så med. Okay, det er godt, Mathias. Wow. Og lad os bare lukke den der. Anyway, som sagt, det var altså det, mine damer og herrer. Jeg vil bare gerne sige endnu en gang tusind mange tak, fordi alle som er sammen. Det sætter jeg utrolig stor pris på. Hvis I har lyst til at se mere af det her content med mine brødre, så please lad være med at sige det, fordi jeg vil ikke have, at de skal tro, at de er noget, og de lige bare skal være med i alle mine videoer, så please, fuck det. Men jeg er mere, der så kan sige en tusind mange gange tak, fordi alle som er sammen. Hvis I har nydt den her video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid like på den. Subscribe til mere. Og vi ses. Peace out.